Det blev tid til at fortsætte Movember-stigen, og velkommen til dag nummer 9. Goddags, vi er her, dag nummer 9 i Movemberland. Det er jo sådan set stille og roligt, og ja, har det været svært indtil videre, og det skal ikke vokse i 9 dage. Jeg tror faktisk, det er 10. Jeg tror, vi har faktisk en dag mere, men lad os nu glemme det. Er det svært? Svaret er nej. Det er ikke svært. Goddags. Det er ikke svært. Der hvor det bliver, jeg ved ikke om det bliver svært, men der hvor det begynder at krasse lidt, det er måske om 10 dage eller et eller andet nu. Der begynder det at krasse lidt i giften. Ikke? Så der kan det godt blive lidt ubehageligt. Ikke? Men vi fucking er her, og ja, der er ikke så meget at sige andet end, at vi skal have den sædvanlige nedtælling til VM. Det er jo VM-tid, jo, må vi jo sige. Må vi erkende jo. Husk at nyde det, for der er altså 3,5 år til, der er VM igen, du ved, ikke? Agtig typen, ikke? 11 dage. Hvem er vi dog? Jeg ved ikke, hvem vi er. Jeg ved ikke, hvem vi bliver. Det ved jeg ikke. Jeg ved, altså, det må vi jo finde ud af, hvem vi er. Lige nu, der er vi bare. Der går vi bare. Lige nu, der har jeg har jo ikke det der. Jeg vågner ikke om morgenen og tænker, fuck man, vi fucking er der. Jeg skal streame eller et eller andet. Jeg skal bare lave en video på den her kanal her, og så skal jeg lave en video på fodboldkanalen. Måske lidt flere, hvis der sker noget relevant. Fodboldkanalen, og så skal jeg lave nogle på gamekanalen, og der er ikke noget stress, du ved. Altså, det er lige gældende, hvis du er klokken 6 om morgenen, eller klokken 11, du ved, det sådan. Det gør ikke rigtig forskel, jeg har ikke rigtig noget, jeg skal nå, du ved. Ja, så det er fint nok. Vi hygger bare. Jeg spiller bare, hvad jeg har lyst til på gamekanalen. Der er ikke noget med, vi går ikke efter virusene, vi connecter ikke FIFA. Vi kunne bare tage FIFA frem her, og så lave FIFA content de næste 5 år, så vil kanalen eksplodere, men ja, det gider jeg sådan set ikke. Jeg vil bare gerne chill, jeg vil bare gerne få ro på, og så, så er det bare sådan, som det er, du ved. Så hvis en video her får, lad os prøve at se her, jeg uploadede en video her for en dag siden, God of War, jeg spiller God of War, og den har fået 26 visninger på snart 2 dage. Skal vi se en anden video her, så er en video her, har fået 44 visninger på en uge. Så er der en for eksempel her, som har fået 50 visninger på 11 dage, har den fået. Og det er jo ikke ret meget, det svarer jo, det er måske 1 kroner eller 2 kroner eller et eller andet, video har tjent. Men jeg er sådan set ligeglad. Hvis jeg har brug for penge, så tjener jeg for streamen, eller så går jeg over og laver FIFA content. Og det er november, jeg kan sagtens nå at lave masser af FIFA content, du ved. Men jeg chiller bare. Jeg er blevet sådan lidt, du ved, fuck det. Jeg tænker ikke rigtig, det der ræs der, hvor man, okay, skal vokse kanalerne og så videre. Det er altid lækkert, når man laver FIFA-kronerne, det er altid lækkert at se, hvad det er. Okay, vi får 10 nye tops i dag, okay, i morgen har vi fået 10 nye igen, okay, 20 nye i dag, okay, 30 nye i dag. Så det var lækkert, 100%, det var det da. Men så vigtigt er det heller ikke, du ved. Man kan altid tjene penge i streaming i YouTube-land, kan man altid, du ved. Når man ved, hvad folk gerne vil have, og det er bare for mig, der er det bare tjent for FIFA. Der er valg. Så er det bare FIFA, karriere eller ultimate team på drengen, du ved ikke. Man kan også gå i Football Manager nu, som kommer ud. Det kunne jeg sikkert have det glimrende i. Man kunne godt køre Football Manager. Og så ved faktisk ikke præcis, hvordan det fungerer. Men hvorfor man starter med en lortehold, og så kunne man sige, okay, nu starter med det hold, så prøver man at købe nogle United-mis, så kunne man købe nogle unge United-mis, så kunne man købe for eksempel ham der, så kunne man købe Garnacho, når man fik råd til det. Jeg ved ikke lige, hvordan det fungerer præcis Football Manager. Man siger, okay, så kunne man købe Garnacho, når man har kunden, eller Ilanka, eller en anden. En eller anden billig United-mis, eller en meget, jeg ved ikke, hvor meget siger, måske lidt dyrt, du ved. Men så køb United-spillerne, så køb United-spillerne stille og roligt, når man kunne det. Det kunne faktisk være en fin mulighed i Football Manager. Men jeg ved ikke, altså, jeg så lige kort i stream i går, så de 2 minutter, og jeg ved ikke, om det er noget for mig, Football. Det er det nok ikke. Jeg vil nok hellere i FIFA. FIFA er nok noget for mig lidt mere, ikke? Det er det nok. Men ja, jeg spiller bare, hvad fuck jeg har lyst til lige nu. Jeg tænker ikke over det, jeg stresser ikke over det. Jeg fucking er her bare, du ved. Vi vokser, inden min kanal vokser, med min kanalen, gamekanalen, fodboldkanalen vokser lige nu. Og det bliver det været. Skål. Jeg pisse ikke gyldig, baby. Det eneste, man kan sige, at der er lidt negativt, det er jo, at ja, elpriserne går fuldstændig, eller priserne går fuldstændig op, du ved. Jeg havde jo betalt jo 8.000 mere, du ved. Jeg betalte mine regninger hver tredje måned, og der var det altså 8.000 mere, end det plejer. Samler det, ikke? Er det så 2.500-agtigt
om måneden, ikke? Lad os bare sige 2.500. Lad os bare sige 7.500. 2.500 ekstra om måneden. Det kunne man jo godt tjene ind på lige at stream, eller et eller andet. Lige stream, eller lave nogle... Nogle videoer for bedre kan lige at se, du ved, over på, på gamerkanalen og så videre, ikke? Du ved. Det kan også være, at vi kommer tilbage til at lave mainstream content, for eksempel FIFA, ikke? Det kan da godt være, at vi kommer tilbage til det 100%, ja. Ja, det kan godt være. Det kan godt være. Men lige nu chiller jeg bare. Det er klart, at gamekanalen vokser, og ikke når spiller så mange forskellige spil. Lige nu spiller, så kommer der... Okay, lad os sige i går, for eksempel i går. Hvad kom der op af videoer i går på kanalen? Lad os lige se, hvad der kommer op, ikke? Gamekanalen, der kom en God of War-video, og så kom der en WoW-video, og så kom der en Heroes of Storm-video ud. Og der har det været bedre med en FIFA-video, og det har været bedre visningsmæssigt, ikke? Men igen... Jeg laver bare, hvad jeg har lyst til. Fuck it. Ja, for mig handler det om, hygger jeg, mens jeg laver det. For eksempel, hvis jeg streamer, hygger jeg, mens jeg streamer. Og hvad end vi så tjener på en stream, jamen det betyder ikke rigtig noget. Jeg kan ikke rigtig mærke det. Du ved, altså, lad os sige, du har tjent 100 kroner ved en stream. Det kan jo være, jo. 100 kroner ved en stream. 50 kroner ved en stream. Eller hvis man tjener 500 i donuts, for eksempel. Det er så også en mulighed, ikke? Men... Det er selvfølgelig lækkert at se viewtallet være højt på en video eller en stream, man tænker op, men det vigtigste er, at man ligesom fucking hygger, du ved, ikke? Så det kan godt være, at jeg går over og laver noget, sådan, hvor kanalen kan vokse. Men jeg har fået penge på kanalen nu, du ved. Og hvis den tjener, og det er ligegyldigt, hvad den tjener. Det eneste, der kan få mig til at gå tilbage, det er som sagt, du ved, til at lave FIFA-content for eksempel, det er jo, at du ved godt, hvad jeg mener, ikke? Elpriserne. Priserne for, og nu kommer varmeregningen også. Jeg har ikke tændt varme nu. Vi har så juletrøje, vi skal på, og vi skal finde nogle metoder osv. Jeg bruger da ikke så meget varme, men jeg bruger da lidt, du ved. Når det bliver rigtig koldt, så nogle gange så fryser på fænderne, så tænder jeg da lige, du ved. Så tænder vi da lige, du ved. Men jeg plejer ikke at bruge ret meget. Så har måske tændt sådan... Det plejer at være sådan, at så tænder jeg for varme, måske 20 minutter eller noget, og så bliver det pisse varmt, det går så... Det er også noget mærkeligt, når du tænder for varme, så bliver sådan, luften bliver sådan, du ved, jeg skal have noget lækker luft, du ved. Konen, hun er ligeglad med, om der er lækker luft, du ved, ikke? Og baby er, okay, nu er hun ikke baby mere, men hun er 3 år gammel, ikke? Babse, ikke? Hun er 3 år, så hun kommenterer jo ikke på, hvordan luften er, det gør man jo ikke, vel? Jeg skal have friskhed, men konen, hun er sådan lidt, hun kan sove i lort, altså, det, hun kan sove i lort, hun kan sove i hvad som helst, hun er, I don't mind. I can smell it. Så, ja. Men ja, vi fucking er, Beppe. Der er lige nu 11 dage til, vi er der. Vi hygger lidt på de forskellige kanaler. Ikke? Vi chiller, vi er her. Noget stor content, det er det nok ikke, men det synes jeg ligegyldigt, fordi det handler om, at vi bare er her. Vi er her. Vi laver videoen. Vi hygger. Og hvor meget visninger får videoerne? Ender det ikke, Beppe. Men vi fucking er her, okay? Sidst på grinden gør os novemberstatus er, at nu begynder der snart, og når jeg mærker det her, så begynder det at blive forholdsvis langt i misten. Hår på min... Nej. Det skal lige have niveauet, ikke? Hår begynder at blive forholdsvis langt her. Man kan ligesom mærke en forskel, så ja. November her. Skægge her, du kan se her, ikke? Og normalt er det kun overskæg, jo. Men vi... vi står ikke og fjerner skægget fucking hver dag, men det gør vi trods alt ikke, vel? Vi ser, hvor langt det bliver på årskægget og misseskægget her. Vi ses på grinden, baby. Navn drejtesvinen. Og der er 11 dage til fucking er her. Fuck, hvor det er sygt, baby. Hej.